Ugens krimi er Den hengivne hr. X af Keigo Higashino. Det er en høflig krimi, hvis man skal sådan sætte en betegnelse på den. Den foregår i det moderne Japan, som stadigvæk er stærkt præget af ældgamle begreber som ære og hengivenhed. Den er intelligent og meget underholdende, og på trods af de fremmedartede navne og miljøer, så er den faktisk også nem at læse. Så inden du går på sommerferie, så kan du lige nå at læse den her.